Yes. I torsdags. Ja, der fandt vi ud af, hvad vores delemne skulle være. Ja. Og overemnet, det er jo frihed, så vi besluttede os for at have noget børneslaver. Vi havde rigtig mange ting op at vinde, blandt andet sådan noget med, hvad var der, religionsfrihed, og vi havde noget... Ytringsfrihed. Ja, og Men det var det også. Ja, vi havde noget om Rusland og Korea og sådan noget, som vi gerne ville have. Ja. Men vi fandt ud af, at vi helst ville have børneslaver. Ja. Og det er også fordi, at altså, jeg tror, der er ikke nogen af os, der ligesom ville kunne forestille sig, hvordan det ville være at være børneslave, fordi vi ligger så langt væk fra vores egen hverdag. Og det er bare svært at kunne forestille sig, så derfor så tror jeg også, at vi synes, det er ret spændende at have, og vi skal finde ud af, hvad sker der, når man er børneslave og sådan noget, og hvad laver man, og ja, den slags ting. Ja. Så vi en dokumentarfilm om ham her manden, der hedder Joseph Kony. Ja, Kony. Som ligesom handlede om ham her, som tog de her børn som slaver, som drengene til børnesoldater og pigerne som, hvad kalder man det? Sexslaver. Prostituerede. Ja, prostituerede. Så vi ligesom også fik idéer om, hvordan det egentlig er, det foregår, og når vi selv skal skrive om det og sådan noget. Så, Ja. Der fik vi også en masse god viden. Ja, en masse info. Mere info i hvert fald. Ja. Og udover det, så fandt vi også ud af, hvad vores produkt skulle være. Og vores produkt, det skulle være en video. Og udover det er en film, hvor vi bruger en masse børn. Men vi kan rigtig uddybe det, fordi det får jeg se. Og vores samarbejde, det gik rigtig godt, vil jeg sige. Vi havde bare lige problemer med problemformuleringen i starten, men det fik vi lidt ordnet, så det skete. Vi har stadig problemer med det, men altså vi kunne godt sådan... Altså, vi er stadig lidt i tvivl om problemformuleringen. Det fortalte Lars og Jette også, at... men den kan vi bare lave om. Ja, vi kan bare... Så den kommer nok til at ændre sig lidt, hvis den bliver ved at være færdig. Ja. Så det er ikke det store problem. Ja. Men der har egentlig ikke rigtig været de store problemer, synes jeg. Nej, vi lavede de der arbejdsspørgsmål. Ja, så vi kunne ligesom komme i gang her til næste uge. Eller den uge. Så vi skulle arbejde omkring. Så jeg har simpelthen fået lov til at filme vores fløjbog. Ja, og vi har så også fundet noget af det der planlægningsskema over, hvornår vi har tider med vejlederne og sådan noget. Er det? Den slags ting. Ja, og det var egentlig meget fælles, det arbejde, vi lavede torsdag, så der er ikke rigtig noget at sige sådan enkeltvis. Vi lavede det egentlig hele, altså vi skulle finde ud af det fællesskab, hvad dele nu skulle være og sådan noget. Ja. Så det var der var ikke noget individuelt der. Det var der ikke. Ja. Så tid til familiebilledet. Hej og velkommen til mandag den 16. marts 2015. Ja, I undrer nok lidt over, for Anna ikke er her i dag. Men Anna er her ikke, fordi vi havde lidt uenigheder i gruppen. Et lille skænderi. Ja, men det er blevet løst nu, og vi fortsætter vores gode arbejde med Anna i morgen. Hun skulle bare lige blive separeret lidt. Hun skulle lige koge lidt af. Yes. Ja. Og det er ikke kun Anna, der var Nej, det var også nogle andre, andre. men det er nogle andre her også. Og så tænkte vi bare, at det ville være bedre, at vi lige arbejdede hver for sig her de sidste par timer, så det ligesom ikke ville gå ud over i morgen. Vi var inde på det samme dokument, så vi kunne ligesom også skrive sammen. Yes. Ja. Og hvad har vi lavet i dag? Vi har lavet på vores rapport. Ja, vi har fået skrevet næsten 3 sider. Ja. Og så det er faktisk rigtig meget. Ja. Det har, og så har vi faktisk også kigget lidt på den der hjemmeside, hvor vi har prøvet at finde sådan en, der var god, fordi der er også ret mange sådan dårlige. Men ligesom, ja, fordi vi er noget af sådan vores produkt, så har vi lidt tænkt, at vi fik et lille tip fra Lars, om vi kunne lave en hjemmeside. Yes. Og det har vi brugt rigtig meget, vil jeg sige. Ja. Fordi vi tænker, at det er rigtig spændende at lave en hjemmeside. Ja, og så vil vi så lave sådan, hvor vi for eksempel vil lægge de der videoer, eller film, vi har tænkt os at lave, som er en anden del af produktet ind og sådan noget. Ja, så den der film, som vi også vil lægge derind, den har vi også fået arbejde på i dag. Der har vi fået nogle idéer til, hvordan vi skal klippe det, eller hvordan vi skal lave hele filmen og sådan noget. Ja, og de film er rigtig virkemidler. Ja, der er meget noget overlægningsmusik og sådan noget, har vi snakket lidt om allerede. Ja, det bliver godt. Det skal vi arbejde med lidt i morgen mere, tror jeg, med hjemmesiden. Og så skal vi også selvfølgelig have skrevet videre på rapporten.
Og så er vi ikke samarbejdet den der gået i dag. Det har gået det var sådan lidt. godt, måske lige ud over det der lille skinneri, vi havde, men det var jo, altså, det fik vi hurtigt løst og sådan noget. Ja, fordi vi har ligesom hjulpet hinanden med strømmen. Ja, vi er jo også venner, eller hvad kan man sige? Der er ikke nogen, der er uvenner. Nej. Det er blevet klaret. Og vi har arbejdet herhjemme hos Malou i dag, og det har fungeret rigtig godt. Ja. Og i morgen der tager vi til Freja. Ja. Hej, i dag er det tirsdag den 17. marts 2015. Yes. Og det er anden dag i vores projektuge. Og vi er meget godt i gang. Ja, synes jeg. Vi har fået lavet 5 sider på rapporten. Og vi mangler bare lige en konklusion og en indledning egentlig, og så lidt ekstra noget på problemformuleringen, så vi stadig ikke helt har styr på det. Ja, vi har stadig lidt problemer med problemformuleringen. Men det vi har tænkt os lidt mere, at når vi har lavet den her rapport lidt mere, så, så er det måske lidt lettere sådan, at finde ud af frem til, hvad vi skal have til. Ja. Vi har fået lavet blandt andet en tidslinje i dag, den har jeg så lavet. Over udviklingen af en organisation, der hedder Invisible Children. Og så har vi fået lavet nogle armbånd i dag. Eller i hvert fald begyndt på nogle. Vi har snakket om, hvordan den skal se ud. Og så skal vi lave på armbåndet i morgen. Og så vi har også lavet lidt på hjemmesiden, men det skal vi også gøre mere bagefter her. Ja, vi regner med at lave rapporten først, ikke? Og så kan den være færdig måske i morgen, og så kan vi gå i gang med de andre ting. Ja, og vi har så sat hele torsdagen i til at lave den film, vi gerne vil lave. Jeg har i dag så har jeg så skrevet noget om om det med om Joseph Kony og LRA, og så har jeg fået skrevet lidt om Boko Haram, som også er sådan et islamisk sekt. Og nu hvad har du lavet i dag? Ja, jeg har skrevet noget om de her pigeslaver, der bliver udnyttet som, hvad kalder man det, sexslaver. Ja, dem har jeg skrevet på. Og jeg har også fået skrevet noget på indledningen. Og så har jeg også fået kigget lidt på hjemmesiden, men det skal vi også lige mere bagefter, som vi har sagt. Og så har jeg også kigget noget på de der arbejde, og fundet noget af det. Det har vi gjort. Og sådan noget. Så det har vi ikke også. Og så har vi kigget sådan, alle sammen kigget den igennem også. Altså, det skal vi også have gjort, Og jeg har kigget en lille smule også på rapporten og skrevet videre på mine børnesoldater og kigget lidt på FN's menneskerettigheder og kigget lidt på, hvor mange der faktisk blev brugt. Og så kiggede jeg også bare lidt på rapporten. Og jeg har skrevet om UNICEF. Dem, der arbejder mod piger, der bliver udnyttet til sex. Jeg synes egentlig, vi er meget gode til at koncentrere os. Nej, jeg har men nogle gange så har vi måske også brug for en pause. Jeg har arbejdet lidt længe. Så har vi brug for en pause, det kan vi også godt mærke sådan. Men jeg synes, vi har været ret gode til at sådan, hvor vi har taget pauserne, og så er vi også gået tilbage til arbejde. Så har vi arbejdet koncentreret. Det har ikke bare været sådan noget, hvor vi bare kigget. Men jeg vil gøre det indrømme, at jeg i hvert fald har følt mig lidt stresset. Ret meget. Det tror jeg, det er jo klart. Men det er meget rart. Ja, det er meget rart, at man har fået sådan lidt et overblik i dag. Og samarbejde, det er jo sådan set rigtig godt. Der har ikke været nogen uenige i dag. I forhold til, jeg også sagde i vores lille videolog her, der var der lidt uenigheder, men i dag så er det gået rigtig godt. Og vi er herinde. Det er bare super dejligt. Og vi... Vi havde det hyggeligt. Hvad er det, du har lyst til at tilføje? Nu er vi ved hjemme hos Freja. Ja, men lige nu er vi på skole. Farvel. Man vinker. Hej, i dag er det onsdag den 2. marts 2015. Ja, det har været en god dag, jeg synes. Ja, vi har fået lavet rigtig meget. Fandt mere end nogle andre dage, tror jeg. Jeg tror også, det er der følelsen af, at man ligesom ved at være færdig med nogle af tingene. Ja, det er lidt mere overskueligt nu. Ja, præcis. I starten så fik man også lavet noget, men man kunne ligesom ikke sige, om vi endelig være færdige med rapporten. Vi er jo færdige med rapporten. Ja, rapporten er blevet helt færdig gennemrettet, og alle linksene er blevet sat ind. Det var egentlig også vores mål fra starten af, at vi skulle lave det sådan fra onsdag, så vi kunne bruge tid på vores... Det er det ret fint, der hedder det, fordi jeg filmer produkter og sådan noget.
Ja. Og jeg har i dag brugt rigtig lang tid på at lave en af vores produkter, som er armbånd. Og så, ja, hvad mere? Ja, og jeg har også noget i starten, startede jeg også med at lave noget armbånd, og så har jeg faktisk lavet meget af hjemmesiden, så der mangler vi bare sådan at få den der film, vi skal lave ind, og lige få nogle artikler og sådan ind. Men vi har fået den her er blevet rigtig flot. Ja. Den er virkelig, virkelig flot. Jeg har fået skrevet på rapporten i dag om en mand og sådan noget, en tidligere slave. Og så har jeg fået sat alle kilderne ind på rapporten, lavet kildeanvisninger. Og det er også ret meget, tror jeg, at det... så har jeg også fået lavet lidt på, den film, vi skal lave. Så har jeg ligesom begyndt at planlægge lidt på, hvad vi skal sige det og sådan noget. Den er vi jo egentlig også ret klar på. Ja, det er vi. Ja, og jeg har mest arbejdet med rapporten og fået skrevet noget mere på vores indledning. Og så har jeg fået skrevet ret meget på vores konklusion. Og så har jeg rettet det lidt til og tjekket det færdigt. Ja, og jeg skrev videre på rapporten, ikke sådan helt med meget, men og så rettede jeg meget lidt i den. Og så prøvede jeg lidt med nogle ting med armbåndene, men det gik ikke specielt godt. Så det droppede jeg lidt. Og så, Og jeg har også fået rettet lidt i rapporten. Men mest har jeg brugt tid på de armbånd. Så mig og Melina lige kan vise jer. Nå, jeg har også skrevet nogle ting ind på hjemmesiden. Okay. Det er på hjemmesiden. Vi har lavet de her armbånd. Man kan ikke se det. Den her armbånd, den hedder Helping Hand. The Helping Hand. Som er en hjælpende hånd, som symboliserer, at der altid er en hjælpende hånd. Det kan I fortælle senere. Og her har vi Flying Feather. Fetter. Ja. Hvad? Og der er altid en vej væk fra børnene. Yes. Og derfor skal man 4. Så dem har vi fået, så skal vi bare lige sørge for, at der er 4 begge par. Yes. Begge slags. Og samarbejdet vel har været rigtig godt. Der har vi været. Vi har hygget os ret meget, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Vi har spist nogle gode sandwich. Ja. Rigtig gode endda. Creds til Anne derovre. Vi sætter den godt. Så Trine ikke blive. Okay, det er også ligegyldigt. Så har vi haft det rigtig hyggeligt, samtidig med at vi har fået lavet noget, så ja, så var det en rigtig god dag. Du klipper dit tekst. Det fylder ikke din tekst. Hallo. Men ellers har det været en god dag. Vi har fået lavet en masse, og ja. Ja, nu er vi bare klar til i morgen, hvor vi skal filme. Det var så i morgen, der skal vi lige have lavet de sidste arbejde færdigt, sådan 2, det tror jeg faktisk, jeg gør senere. Ja, okay. Det kan jeg også gøre. Og så skal vi have lavet videre på hjemmesiden færdigt. Nej, jeg mangler lige noget på hjemmesiden. Men rapporten den er færdig, men vi skal bare lige have rettet den til, så den passer på siderne. Men det skal også skrive sidetal og alt det der. Men den meste af tiden skal vi nok bruge på at lave film. Ja. Yes. Hej, vi ses. Hej. I dag er det torsdag den... Okay, jeg skal vise den på, kan man. 19. marts 2015. Yes. I dag, jeg har arbejdet... Jeg startede med at lave de sidste armbånd færdige. Sammen med Melina. Jeg var heller ikke færdig. Vi skal jo sige, hvad vi selv vil. Og så har mig og Freja arbejdet faktisk brugt ret lang tid, overraskende lang tid på, men det er fint nok til at lave en lille kortfilm, eller sådan en reklameagtig ting for de her armbånd, som vi skal sælge inde på vores hjemmeside. Og den der film skal også ligge inde på hjemmesiden, fordi det er ligesom en reklame for de her armbånd. Så den video har mig og Freja lavet. Og så, Jeg startede med at arbejde lidt sammen med Trine, hvor vi prøvede at arbejde lidt med en problemformulering. Så jeg har faktisk arbejdet rigtig meget sammen med Trine hele dagen. Så sad Freja og Melina og Malou, de sad lige og fik lavet fodnote og sådan noget på, fik lavet på rapporten. I fik lavet forside sådan noget på rapporten. Ja, I fik lavet forside på rapporten, mens mig og Trine vi gik over på skolen for at filme nogle børn, som vi skal have sådan en lille film med.
Og det tog ret lang tid. Vi skulle sådan filme der flere omgange. Men det fik vi filmet, og så har vi prøvet at klippe vores logbog. Hvilket virkelig ikke gik særlig godt, fordi vi havde rigtig, rigtig svært ved at få det over på iMovie. Ja, iMovie. Og vi har stadig ikke rigtig fundet ud af det, så det er det, vi skal sidde og prøve at gøre nu. Og måske også sådan i morgen, hvis vi ikke kan finde ud af det, så vi kan have hjælp af Emil, fordi det er ham, der ligesom kan finde ud af det. Ja. Og hvad har vi mere lavet? Jo. Ja, det er egentlig mest det, vi har lavet. Det har været ret svært sådan at finde ud af, Ja, vi har brugt rigtig lang tid på at finde ud af, hvordan det der fungerede, og vi er stadig lidt i tvivl om, men vi tror godt, hvis vi gør det der med Emil, så kan vi sagtens finde ud af det. Ja. Og så fik vi faktisk, jeg er faktisk glad for, at jeg pludselig overrasket over, at vi fik lavet den der problemformulering. For det var virkelig noget, vi havde brug for. Ja, vi fik lavet på Trine, du fik lavet rigtig god problemformulering. Ja, den var rigtig god. Vi arbejder sammen. Og så har jeg også hjulpet med Lina en lille smule med hjemmesiden, det der med at skrive noget på hjemmesiden. Jeg startede med at lave forside, lidt sammen med Malou, også lidt ind over det, til rapporten. Og det fik vi så lavet. Så fik jeg sammen med Freja, så fik vi lige ordnet noget på rapporten. Og så tog jeg, så tog jeg ned, så den var færdig, så tog jeg ned på mine forældres arbejde, for ligesom at få sådan ringbind rundt om, og ligesom få hele rapporten printet og sådan gjort og klar. Flot. Ja, fordi den så også anderledes ud i det program selvfølgelig, så det skulle jeg lige. Den blev rigtig flot. Og så kom jeg tilbage, og så har jeg faktisk også, så jeg har fået lavet næsten hjemmesiden færdig i dag, så der mangler vi bare lige at sætte videoen ind, fordi så har jeg lavet hjemmesiden færdig. Ja. Så den lige været færdig. Og så prøvede jeg også sammen med Anna og Trine at få det der logbog til at fungere. Men Yes, og i dag, der har jeg vi har fået lavet rapporten færdig alle sammen, men jeg fik lige lavet en lille model, der viste, hvorhen i verden det var, der var flest børneslaver og sådan noget. Og i starten, der ville jeg egentlig have lavet en, der viste, hvor mange børneslaver der var i verden, men det var ret svært at finde noget om det på nettet. Så derfor så endte det så med, at jeg så fandt den her inde på en hjemmeside, og så brugte jeg det i stedet for. Og så har mig og Malou siddet og fået redigeret vores kortfilm, eller vores lille reklame der, og brugt rigtig lang tid på at filme den og sådan noget. Og så har jeg siddet lidt med Melina og fundet nogle videoer, der skulle ind på hjemmesiden. Ja, det brugte vi også lige lidt tid på, og vi skal selvfølgelig også i morgen så lige få lagt de sidste videoer, vi selv har lavet derinde og sådan noget. Ja, og jeg mangler sådan lidt at sige, hvad jeg har lavet. Jeg startede med at lave problemformulering sådan sammen med Anna, i samarbejde med Anna. Og det brugte lidt tid på, og så skulle vi over og lave den der film med de børn. Og der optog vi sådan lidt der, lidt forskelligt. Og så tog vi her hjem, og så lavede vi den der, så prøvede vi at lave de der film, og klippe det sammen og sådan noget der, og det har vi brugt ret lang tid på. Det var også vores mål for i dag, at vi skulle være færdige med vores logbog. Men det har vi virkelig ikke kunne. Vi har virkelig anstrengt os meget for at prøve. Vi har siddet rigtig lang tid flere timer. Ja, det er fordi, vi kan ligesom ikke få selve videoen ind i det program, hvor vi skal sætte det sammen. Ja, vi har prøvet. Det har været lidt svært. Ja. Men sådan samarbejde, det synes jeg faktisk alligevel har været ret godt. Vi har været lidt mere spredt i dag. Ja, vi har arbejdet mest sammen, og så I arbejder. Altså mig og Freja. Jeg har været sådan lidt mere begge to, og så har jeg været alene, fordi at det var færdig. Men det skulle vi jo for at kunne nå det hele, så det er kun rigtig godt. Og alligevel så vi så også snakket sammen om, hvad vi skulle gøre. Ja. Altså, jeg har personligt været rigtig stresset i dag, fordi jeg på grund af det der, vi ikke kunne finde ud af. Så jeg synes, det har været en meget stressende dag, men også en rigtig effektiv dag, kan man sige. Ja, vi har godt nok fået noget meget. Og vi bliver også færdige med vores Og problemformulering, jeg synes virkelig, det er en lettelse, at den endelig er faldet på plads. Altså, så det er simpelthen mange at lave... Jo, vi har fået arbejdet på skolen i dag. Ja, og hos mig. Først var vi hos mig. Ja. Og så var vi på skolen. Og Malou og jeg, vi rendte lidt rundt ind i boder og fik filmet alle de klip, vi skulle bruge til vores reklame. Ja. Og så var vi også her. Ja, så har vi været her også. Ja, og så var jeg jo nede på min forældres arbejde. Og Malou og jeg, vi var også lige hjemme hos Malou og redigere. Ja, så vi har været lidt spredt, ja. Det var mange steder. Yes. Men det er godt. Ja, det er super. Det var en produktiv dag, Pia. Hej.